Det klassiske hyggefis merchandise fås nu i smukke, lyserøde farver. Find det på bedunner.dk. Jeg har simpelthen aldrig nogensinde bemærket, at det her ur, det siger rent faktisk sådan tik-tak, tik-tak. Det har jeg overhovedet ikke lagt mærke til. Men halløj alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Disney Dreamlight Valley, det bedste spil i verden. Jeg håber, du har gjort dig klar til at sidde og hygge dig sammen med mig. Fordi det har jeg. Jeg har gjort mig klar til at sidde og hygge sammen med dig. Og i dag, der skal vi spille Disney Dreamlight Valley, og jeg glæder mig helt vildt meget. Vi skal lave nogle super fede opgaver. Vi skal hjælpe alle Disney-figurerne. Og så skal I se mit nye værelse. Prøv lige at se. Jeg har lavet det her. Det er sådan mit hovedrum. Det er det første, vi kommer ind i, når vi kommer ind i vores hus. Det var ret rodet før. Altså, jeg tog alle de ting, jeg havde fundet, købt og det ene og det andet. Lige puttet dem ind her. Og jeg endte faktisk med at synes, at det var faktisk ret flot, men det var også super rodet. Så nu har jeg så taget lidt ud i det og lavet et hyggeligt rum her. Der er sådan et sted, man kan sidde og hygge sig her. Der er et kontoragtigt ting her med bambusplanter. Og så er der en lille lampe her, vi lige kan tænde. Sådan en lille lysende Simba der. Det er så fedt. Update 5, den er lige på trapperne, og altså, vi er travlt. Der er masser af ting, vi skal opnå inden. Altså, jeg er i tvivl om, vi overhovedet kan nå videre med main quest, fordi altså, vi er overhovedet ikke færdige. Men har I bemærket det tøj, jeg har på? Det var noget, jeg købte i premium shoppen for lidt tid siden. Jeg havde ellers sådan set det engang, og så tænkte jeg, jeg venter lige lidt, men nu købte jeg det altså. Og så har jeg fundet den her frisyre et eller andet sted, og den er bare simpelthen så lækker. Jeg synes, det her tøj, det er så flot. Der er nye ting i premium shoppen igen, og jeg kunne godt både tænke mig den der og den der. Men samtidig, altså, de her moonstones, det er jo også nogle, man køber for rigtige penge, så man skal lige passe lidt på. Jeg tror muligvis, jeg køber det her, og så kan vi se, hvordan det ser ud. Okay, det er helt sikkert noget, der skal være deroppe, hvor der er is, fordi det ser enormt koldt ud, det is der. Men herover der har vi jo sådan lidt juleområde, så det er måske ikke rigtig der, det hører til, så jeg tænker, at vi rydder et område til det lige herover. Der. Så fjerner vi lige lidt træer og lidt sten og sådan noget, så der er lige plads til, at vi kan stille det der. Hvor flot. Altså, det er bare et pænt springis. Wow, okay, det er vildt flot. Ej, det er jeg glad for, at jeg har købt. Det ser cool ud. Okay, jeg skal selvfølgelig også lige en tur ind i Joachim von Blimsteins butik. Prøv lige at se det her tapet. Ej, jeg har aldrig set det før. Det er flot. Jeg hedder selvfølgelig bare Joachim von Ant. Det er bare mig, der finder på ting. Men nok hyggesnak. Vi skal selvfølgelig også i gang, og vi skal finde Merlin, fordi jeg har fundet noget, ikke? Fundet et stykke papir, hvor der står en liste over tider og steder i landsbyen. Men hvor Merlin? Hvad er det for noget ballade, han har lavet? Hej, fedt Mowgli. Okay, Merlin han er hjemme. Halløj Merlin. Er det her noget, der tilhører? Siden hvornår er Merlin blevet så lille? Har jeg altid været meget større end Merlin? Jeg nedstiger ham jo totalt. Okay, værsgo. Den er til dig. Øj, han er så glad for, at jeg har fundet hans noter. Fordi han ville ikke have, at det var de forkerte hænder, der fandt dem. Kan man sige sådan på dansk? Jeg forstår bare ikke rigtigt, hvad der står, men det må være noget meget vigtigt troldmandsbusiness. Så det, han har skrevet ned, det er sådan tid og sted for, hvornår mor Gothel og Ursula, de har mødtes rundt omkring i landsbyen. De laver ballade, de to. Han ved det bare. Vi kan ikke stole på nogen af dem. 4 tidspunkter har han fanget dem i at stå og lave ballade sammen. Merlin, er det ikke sådan lidt tarveligt at udspionere på folk i landsbyen? Jeg troede, vi alle sammen var sådan glade, og vi havde det godt sammen, og vi levede i sus og dus. Og de har byttet ingredienser og flasker. Uha. Jamen, de laver helt sikkert ballade. Men vi er nødt til at have nogle beviser, Merlin. Vi kan ikke bare sætte dem i fængsel, vel? Disney-fængsel. Så vi kan måske bruge det til vores fordel, at de stoler en del mere på mig, end de stoler på ham. Og så kan vi jo bare sådan gå tæt på dem og høre, hvad de snakker om. Dreamlight Valley's skæbne afhænger af det. Eller, jeg gør det bare, fordi så skal du lade dem være i fred, ikke også? Okay, han ved præcis, hvornår de mødes næste gang. Fordi at de mødes hver dag i Glade of Trust. De har allerede mødtes der tidligere i dag. Så jeg skal vente til i morgen. Merlin! Jeg kan da ikke vente til i morgen! Det er jo ikke tid til. Jamen altså, det er simpelthen så ked af. Det bliver ikke i dag alligevel. Ej, men ved I hvad? Det er faktisk kun godt, fordi der er en anden opgave, som jeg har udsat et stykke tid, men som jeg rent faktisk har glædet mig rigtig meget til. Og det er jo fordi, at Christoffer, han har glemt Anna, ikke? Han har glemt alle deres gode minder. Og nu skal vi hjælpe ham med at få dem tilbage. Altså, jeg bliver altid sådan lidt glad indeni, når vi skal arbejde med alle dem fra Frozen, fordi jeg kan rigtig godt lide Frozen. Men vi skal finde sådan nogle aquamariner, ikke? Og jeg har dem i forvejen, de ligger bare derhjemme. Skal lige hjem og hente dem i min kiste, ikke? Jeg har også lavet en lille smule om herinde. Jeg har fået mig et lille køkken her, og prøv lige at se der. Der står en blender med noget en broccoli smoothie eller sådan et eller andet klamt. Så, der er mine aquamariner der.
De er helt almindelige af dem, ikke? Det er dem, vi skal bruge. Og så skal vi tage dem med hen til Elsa. Jeg har også samlet sådan noget sumpvand eller sådan noget. Det skulle vi også have. Elsa, jeg har fået at vide, at du er herinde. Og hun sidder der. Sidder der og venter på mig, ikke? Værsgo. Så håber jeg, du kan bruge det til noget. Så kan vi lave den der trylleformular nu? Hun siger ja. Okay, fedt. Lad os gøre det. Det virkede ikke. Nå, det var da kæmpe spild af sumpvand så. Men det var også en super mærkelig idé udover det. Nej, det er ikke en dårlig idé. Oh my god, hun blev sur. Det har jeg aldrig set før. Det skal nok komme til at virke. Det er bare, det der er galt, det er, at hendes minder om Christoffer er ikke stærke nok. Og Merlin sagde, at hvis det her kom til at ske, lige præcis det, som vi lige har oplevet, så skulle vi bruge noget særligt fra Anna for at få det til at virke. En særlig ingrediens. Men hun havde virkelig bare ikke lyst til at involvere Anna, fordi så kunne det jo være, at hun fik for høje forhåbninger. Men vi er nødt til at bruge en tot af hendes hår. Simpelthen. Det kan vi da sagtens skaffe uden at fortælle hende noget. Vi skal da bare lige gå bagom hende med en saks. Nå, vi tager Anna til frisøren. Nå, okay. Vi skal bare bruge et lille stykke. Så snakker vi med hende, ikke? Det er som om, uanset hvad jeg siger til Elsa i dag, så er det bare galt. Hun forstår slet ikke humor. Jeg er sådan en akavet menneske, at når jeg snakker med folk, så kan jeg godt lide at prøve at sige noget sjovt. Men der er også bare nogle folk, der ikke rigtig forstår det. Så når jeg prøver at sige noget sjovt, så er de sådan, nej, men fordi det her og det her. Og jeg var sådan, jamen, jeg sagde det også bare for sjov. Det var bare en joke jo. Så måske er jeg i virkeligheden ikke sjov. Nå, men Anna, hun er inde og spise, gætter jeg på, fordi det er hun altid. Hun vil have en My Hero småkage. Skal vi lave en My Hero småkage til hende? Det kan jeg da godt finde ud af, tror jeg. Jeg skal bare lige have opskriften, ikke? Der. Autofyld. Du er min held. Åh, tænker man bare kan bestille sådan en. Man skal da gøre sig fortjent til sådan en småkage, Anna. Wow. Nå, værsgo. Så nu har du fået en småkage, så vil jeg gerne have en tot af dit hår. Vi skal bruge en tot af dit hår, så du kan vælge mellem en saks eller en negleklipper. Eller hvis det skal være super vildt, så kan du også vælge mellem en urtekniv. Hun tænker bare en saks, det er nok fint. Hun vil gøre alt for Christoffer. Okay, jamen, det var da dejligt at høre. Så bare en lille bitte smule hår, ikke? Hun har puttet det i en flaske for mig. Super. Tak. Det er jeg glad for. Så det er nemt, ikke? Altså, hvis det var mig, så ville jeg tænke, at jeg bare skulle gøre det, uden hun lige så det. Men hun var heldigvis ikke modvillig. Men jeg synes, det var synd, at vi ligesom skulle fortælle hende om opgaven. Vi kunne lige så godt bare have overrasket hende til sidst, ikke? Halløj. Værsgo. Nå, lad os se, om det virker. Vi gjorde det. Vi har en magisk isklods med et mine indeni. Men det er jo fantastisk. Skal vi bare få Christoffer til at æde den så? Ja, hvad skal vi gøre med den? Okay, vi skal putte den et sted, og så skal vi prøve at slå den med vores pickaxe, for at finde ud af, hvad det er for et minde derinde i. Og så skal vi vise Christoffer mindet. Det lyder simpelt. Super magisk. Ikke sikker på, at det vil virke i virkeligheden. Okay, så vi skal placere den her klods et sted i landsbyen. Jeg tænker, vi gør den deroppe, hvor der er is, fordi ellers så smelter den nok. Det skulle vi helst ikke have noget af, vel? Hej Christoffer, det var jo lige dig, vi skulle bruge. Christoffer, kom lige den her vej. Jeg høster lige blomster. Jeg skal lige se, om der er en sort. Jeg bliver så glad, når jeg finder alle de sorte blomster. Der var ikke nogen sorte blomster. Nå, Christoffer, kom lige tilbage. Vi skal lige sætte den her. Magisk isklods. Sådan der. Så skal vi lige bruge vores pickaxe. Piu, nej, det er Anna. Nå, en Anna-statue. Eller faktisk en Anna-is-statue. Christoffer, nu kommer du tilbage. Jeg har lavet den flotteste iskultur til dig. Du vil simpelthen ikke tro det. Står du bare her og spiller på din lut? Kan du lægge den væk, du? Nu skal du bare se. Okay, han har kigget på den. Han har lige løbet derop åbenbart, mens jeg ikke kiggede. Men da han kiggede på den, der huskede han, at Anna, hun var frossen. Og det kan jeg godt huske. Han troede, hun var væk, og han var så ked af det. Men så langsomt, så kom hun tilbage, og hun reddede Elsa. En ægte kærlighedsgerning, eller hvad det var, det hed. Han har aldrig været så lettet. Han kan ikke huske det hele, men hans følelser for Anna, de begyndte at komme tilbage. Og det var godt. Måske følelser i virkeligheden er mere vigtigt end minder. Ja, altså man kan jo altid lave nye minder. Men nu hvor han kan mærke kærligheden til Anna, så er han nødt til at kunne huske resten jo. Men det kommer nok, tænker jeg. Det kommer af sig selv. Fantastisk. Nu lægger du den der lut væk. Jamen det kunne være, at vi skulle fortsætte lidt i samme stil, fordi Anna hun har også en opgave. Jeg kommer jo faktisk lige i tanke om, at før vi går i gang med det, så havde vi jo ligesom lovet Olaf noget i sidste episode. Olaf skulle da have en scene. Hvor er han? Han er også inde at spise, selvfølgelig. Så han leder efter en god historie, han skal fortælle på den her scene. Først så snakkede han med et meget venligt æren, og så snakkede han med Wall-E, og så snakkede han med Merlin. Hvad har Merlin sagt? Altså, Merlin han kender altid de bedste historier. Det er måske fordi han er magisk og sådan noget, ikke? Han er også ret gammel. Han fortalte Olaf om, hvordan jeg kæmper mod forglemselen, og han har besluttet sig for simpelthen, at det er hans historie. Legenden om Biduna. Og det er jeg godt lide, det lyder godt. Det ligger godt i mellemgulvet, ikke? Det synes jeg er en god idé, jeg er ret sej faktisk.
Så det hele det startede med, at jeg faldt i søvn under et træ, og... Okay, vi er nødt til at få noget at spise, mens vi snakker om det, eller hvad? Så han synes ikke, jeg kan fortælle historien, uden jeg lige har en snack. Så jeg er nødt til at spørge Remy. Okay, det får vi lige overstået, ikke? Altså, det har egentlig ikke rigtig været min mening at gå og smide med blomster herinde, men det er bare, fordi jeg aldrig har plads. Men jeg synes faktisk, det er meget pænt. Har vi flere blomster? Vi kan da lige smide et par stykker mere. Så, hvor fint! Vi kunne lave en hel blomstermark herinde. Ej, det ville være flot. Jeg skal lave nogle popcorn, men det er nogle meget særlige popcorn, og jeg kan ikke huske, hvad den sidste ingrediens er. Salt? Vi har da ikke noget, der hedder salt. Nå, jeg skal bruge to majs. Fair nok. Så gør vi da bare det hele igen. Ingen problem. Sådan der. Så hvad er det for nogle særlige popcorn, vi skal lave? Det er søde frostpopcorn. Nej, lige det, jeg altid har drømt om. Hvorfor har I byttet plads i mellemtiden? Er det ikke mærkeligt? Nå, nu skal du bare høre her, Olaf. Det var det. Det var alt, hvad der skete, siden jeg kom her til Dreamlight Valley. Det er i hvert fald på en top 3 af de bedste historier, han nogensinde har hørt. Hans yndlingsdel, det var der, hvor jeg hoppede ind i portalen for at finde Anders Ann. Okay, husk det. Det var noget, vi gjorde tidligere i serien. Det var fedt. Og så skulle vi følge efter en lysende fjer eller sådan noget. Var det ikke noget med det? Sådan, den dansede lidt. Og til sidst så fandt vi Anders Ann. Okay, men vi skal hjælpe med at skrive historien, og vi skal også have nogle vidner, ikke? Eller nogle vidneberetninger, eller hvad det hedder. Vi skal snakke med Christoffer og Anders Sand for at høre, hvad der skete på den der tur. Fordi Christoffer, han var faktisk også en stor del af den. Altså, dengang vi mødtes her i landsbyen, der var det jo Christoffer, der faktisk ledte efter Anders Sand, fordi de havde været partnere, de to, inden forglemselen kom. Eller på vej, mens forglemselen var der. Hvor er Christoffer nu? Han står altid her og glor. Nu er han gået. Han er der. Jeg kan se dig. Lige der. Vi skal snakke os sammen og stå, ikke? Hallo? Stop! Så det, der skete, det var, at de kamperede ude ved sådan et plateau. Og så Anders Sand noget, der gjorde ham meget vred. Og han troede, det var en drage, men det, i virkeligheden så var det bare en skygge. En skygge fra en fugl. En kolibri, sådan en der. Jamen, de kan også være ret uhyggelige, sådan nogle kolibrier der. Så derefter så tog de åbenbart i Forgotten Lands, og så var der en frø, der hoppede op imod dem, og han syntes egentlig, det var ret kedeligt. Men nu skal vi høre Anders Sands side af historien. Moonstones. Vi kamperede ude ved sådan et plateau, og pludselig så vi en stor skygge på væggen af klippen. Den havde vinger, og den var så stor som et hus. Ja, Christoffer, han har allerede fortalt mig om det. Det var en kolibri, ikke? Okay, jeg tror, Anders Sand, han nægter lidt, at det var en kolibri. Det var en tohoved, 50 fod høj, ildsbyende drage. Det var da sygt. Og han bekæmpede den med kun sine to hænder. Og så tog de til Forgotten Lands, og der blev det endnu værre. Ja, det var noget med en frø, ikke? Du faldt ned i noget vand, og så var der en frø. Hvad? Nej, det var overhovedet ikke det, der skete. Der åbnede sig et kæmpe hul under ham. Og så var der et havmonster, der tog fat i ham og prøvede at trække ham ned i det. Det lyder uhyggeligt, Anders. Ej, men han var ikke bange. Og han reddede også Christoffer, faktisk. Og så var det så, at de tog til Forest of Valor, og så var der den der portal og bla bla bla. Vi kender godt resten, ikke? Men det var ikke rigtig sådan, historien lød, da Christoffer snakkede med mig. Ja, det må være hans minder, den er gal med. Det var præcis det der skete. Okay, ja. Så, hvad siger vi til Olaf? Gud, Olaf er her. Hej, Olaf. Det startede med, at de var i sådan et plateau, og de kæmpede mod en drage. Det var muligvis en kolibri. Og det var det. Hvem jeg tror, der fortæller sandheden? Altså, jeg er lidt i tvivl, ikke? Eller jeg er egentlig ikke i tvivl. Jeg er ret sikker på, at det er Christoffer, der fortalte sandheden. Men Anders Andens historie, den lyder jo lidt vildere, ikke? Truth is in the eye of the beholder. Det siger vi. Nå, det er nok ikke rigtigt det rigtige for publikummet, siger han. De vil gerne have, at det skal være spændende. Og Anders Andens version, den var mere spændende. Jamen, det var også det, jeg tænkte. Okay, så han laver den her historie med Anders Sand. Jamen, det sørger I jo bare for. Så skal jeg ud på de her tre forskellige lokationer, og så tage nogle billeder af de ting, der er der. Så vi skal i hvert fald tage et billede af Elefantkirkegården her. Det var her, de overnattede og muligvis kæmpede mod en farlig drage. Ja, så nu skal I bare se her, ikke? Det var lige her, I kamperede. Så tog de til Forgotten Lands. Så skal vi have billeder af ruinerne i Forgotten Lands, og jeg går ud fra, at det er det her. Så det gør vi lige. Ja, ja, ja. Og så skal vi til Forest of Valor. Det er der, vi bor. Og der skal vi have billeder af den der Pillar of Courage. Den står jo ikke helt samme sted. Den plejede jo at stå derovre, men jeg har flyttet den. Så nu er den herovre. Vi kan faktisk bare tage billedet herfra. Vi behøver slet ikke løbe helt derovre. Bare den er på billedet, så tænker jeg, at det virker. Sådan, og så skal vi snakke med Olaf. Ej, altså, hvor heldig kan man lige være? Jeg har lige fundet den anden kiste, og nu har vi to mere her. Jeg vælter jo i Moonstones. Men jeg er egentlig ved at finde nogle blomster, fordi jeg skal bruge noget lilla
noget lille blæk, fordi Olaf han skal skrive manuskriptet ned. Men hvad er det her? Hvad er nu det for noget? Det er noget til Minis opgave. Ja, det var ikke lige nu, vi skulle det så. Så Anders han er lidt utilfreds over, at Olaf han får ham til at gøre alt arbejdet. Tror du, det kommer til at være svært at spille dig selv i det her teaterstykke, Anders? Er du sikker på, at du ikke bare er sceneskræk? Ej, det har han i hvert fald ikke. Men han er nødt til at finde nogle andre, der kan spille Anders Sand, fordi Anders Sand har ikke tænkt sig at gøre det. Okay, det var lidt mere kompliceret, end jeg regnede med, det skulle være. Vi er nødt til at fortælle Olaf de dårlige nyheder. Han er ved at... Oh, han er sur. Han er rasende. Oha. Jeg tænker, jeg lige får smidt nogle blomster ind af nogle af dem, jeg lige har fundet her på vejen. Hvor mange er der plads til? Det bliver fint. Okay, der er ikke plads til flere. Okay, slap off altså. Kan der godt lige putte et par blomster mere ind? Altså, åbenbart ikke. Ej, hvor er fint. Kan vi egentlig fjerne de bord der? Nej, det kan vi ikke. Jo. Nej. Hvor er her flot. Jeg kommer lidt i problemer, hvis jeg står her og skal lave mad. Og jeg ikke kan tabe nogen ting. Det bliver lidt et problem. Så må jeg må lige rydde lidt derovre, ikke? Og så bare lige smide resten her. Ej, det bliver så flot. Det bliver så pænt. Men der er heller ikke plads til mere herover eller hvad? Ikke dem alle sammen i hvert fald. Er der plads til den der? Ja, ja. Ja, ja. Okay, ikke flere. Så må det være nok. Ej, det er da vildt pænt det her. Vi fjerner lige den der og den der. Så er der lige plads til, at man lige kan lægge noget, hvis man står og laver mad, og man har brug for noget plads i tasken, ikke? Og nu kommer jeg til at samle en blomst mere op. Det var også bare ærgerligt. Ej! Joachim Fernands butik er lige sådan restocket i mellemtiden. Ej, hvor fedt. Ja, det ligner faktisk et tapet, jeg har. Men det er ikke det, jeg har. Men det, der skal ske nu, det er, at vi skal finde en, der kan spille Anders Sand i det der teaterstykke. Okay, så Joachim Fernand og Buzz Lightyear, det var måske ikke lige det rigtige valg, men Anna, hun vil rigtig gerne øve sig på at spille Anders Sand. Så skal vi måske høre hende audition? Kom, Olaf, vi skal hen og lytte. Hun kommer der. Jeg skal ikke stå og fiske, kom nu. Nu skal vi bare lige høre her, ikke? Anna har fået rollen. Fantastisk. Så for at kunne lave den sidste opgave med Olaf, og jeg går ud fra altså at få lavet det her skuespil, så skal vi være i niveau 10 i venskab med ham. Og lige nu, der er niveau 7 i venskab. Jeg tænker, jeg kan hænge lidt ud med ham og måske lige give ham et par gaver. Vi har sådan en der, han kan få. Så vi er i hvert fald niveau 8. Der var jeg 3. Jeg har fået en flot bluse. Jeg har faktisk i hvert fald også solsikken, den har jeg da også. Det var også en ting, han gerne ville have. Sådan en har jeg også. Den sidste ting, den har jeg ikke lige nu, men det tænker jeg sagtens, jeg kan arbejde på. Så kan jeg lige hænge lidt ud med ham. Og så når vi desværre ikke mere i dag, men jeg synes, det har været super fedt. Og hvis du også synes, det har været super fedt, så husk at smide videoen et like. Husk at fortælle dine venner om serien. Det kan være, at de også godt kan lide den. Det er altid federe at spille spil, der er gratis, ikke? Men hvis du godt kunne tænke dig at se mere, så skriv en kommentar, eventuelt hvor du skriver, hvad du synes, vi skal lave i næste episode. Og ellers så må du have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!